Du skal lige med mig på mit kontor. Jeg skaffer os nogle nye robotter, som er hurtigere, billigere og bedre, så ja. Du kan se den her. Ja, det er så robotten her, som skal udføre. Nu skal du høre her. Vi har valgt at fyre dig, på grund af, at vi har fået de her nye robotter, og de er billigere for os, og de er også bedre. De gør det på dobbelt tid, eller halvdelen af tiden, som du gør. Jeg har virkelig, virkelig brug for det her job. Kan vi ikke bare finde en eller anden løsning på? Jeg kan godt finde noget i løn, eller altså, jeg skal nok love at forbedre mig, virkelig. Det er noget, ledelsen har bestemt, og vi bliver nødt til at lade det gå. Der er ikke noget at gøre. Jeg har brug for et nyt job. Åh, hvad kan jeg gøre, mand? Jeg tager en uddannelse som robottekniker. Ja. Åh, det er vildt, altså. Tusind tak. Mantra, ja. Ja, jeg kommer næste mandag. Ja, det er fint. Ja. Hej. Tak, det er godt at være tilbage. Hvad var det, der var brug for hjælp? Ja, vi har nogle problemer med 252. Ja, og det er altså 252. Ja, det kan jeg godt se. Den er helt galt. Ja. Det kigger jeg på. Det er godt.